velkommen. I dag spiller vi med X-Mads-bær. Lukas. Ja. Ja, det er mig, der står bare. Og shout-out til ham. Jeg synes, det er mega sejt. Var det ikke bare alle mod alle, eller? Nej, det var Det team. var bare alle mod alle. Bare alle. Hold eller? Ja, hold, det kunne vi godt, hvis vi... Mig og Jonas. Hvorfor er Jonas selv? Hvad er du? Jeg har en tryllestav, eller? Okay, Skal vi sige, at I tre er på hold? Okay. Ikke ser op mig. vi er på hold. Okay, Isa, kom lige herover. Isa, kom herover. Isa, her. Prøv at vente med at hoppe ned, Jonas. Okay, vi går hver sin vej. Kom så, kom Jeg så. er næsten med ild. Marty, kom. Ja. Vi ser Den her gør. Vi tager den. Jeg lægger. Okay, Jeg tager bare ned herovre. Jeg tager bedre kill. Nej, jeg tager kill. Teammates er I allerede døde. Ja. I var ikke at bruge jer, mand. Men det giver det mega godt. Okay, Jonas, han. Giv tip. Bare kom med. Jeg glemte at bruge min. Vi ved godt. Ej, hvor... Jeg kommer, Mars. What do you hear me? Jeg kommer. Kom. Jonas, okay. Derovre, ja, jeg ser. Boost. Bare pust på hånden, hvis det skal være. Nå, jeg døde. Det er Ebbe. Ja. Ja, sådan. I slår mig mega meget på mig. Ja, det her kit, det er mega OP. Nu bliver jeg prøvet noget, der hedder... Oh my god, Assassin. Nu kan... Kom så meget, vi er Assassins. Ja. Ja, Jonas, han må kigge. Du kan. Kig Så over meget, i. vi er på her, mand. Ja. Der er et barn. Der er et barn herinde. Det skulle se det. Jeg er 7 online. Hej, kør til ham. Jeg er mega dårlig. Ja. Lag. Ikke Åh, noget. det kommer. Sådan, Lukas. Der er lag. Der er helt lag. High five. Hvor når jeg tager Kom med den. Og morderen. I tog en direkte spil mere. Det er unfair. Det er unfair. Det er det, man kalder ikke fair PvP. Og en flækker. Eller brug sup. Det er ligesom vi gør nu. Brug sup. Shit, lag. Nej. Rokker. Yes, og så tager vi. Sup dig, Lukas. Så tager vi Victor. Ej, pokkers, det kan jeg. Jeg troede, man kunne combo de der kits. Jeg synes, det er en dårlig server. Er det en god en? Den er da helt god. Hey, der er Isa. Okay. Isa. Oj. Jeg har en killstreak. Jeg synes, hader det også. Det er virkelig lortet PvP. Ja, det... Det er ikke en 40 PvP. Det er 3 mod 1. Okay, jeg bruger ikke subs mere. Jeg bruger de her subs. Jeg har 1 sub tilbage. Jeg har også kun 1 sub. Det er ikke mere. Vi har 1 sub tilbage. Og jeg kan lige... Nej! Damn. Best kill ever. Oh shit, jeg har ikke flere subs. Nej, jeg døde. Dræb ham der. Begynder at dræbe ham. Nå, Isa, du er der. Ja. Død Marty. Dræb ham. Det der er jo. 3 mod 1. Jon, dræb ham. Kom, dræb ham. Lukas. Vi keder ham. Var det ikke Ebbe, var dig, der var den gule? Og det er Lukas. Nej, det var ikke mig. Det var Lukas. Jamen, den der var lige før. Nå, jeg tror, jeg dræbte dig, Ebbe. Ikke noget. Ja, vi fik jo. Det var jo et uheld. Hvordan Lukas? De kommer. Lukas. Lukas. Så mig Lukas. Ui, triple kill. Ui. Kom så. Nej. 4 kills i træk. Ikke sagt det. Det er unfair. Fuck, jeg hader det. 5 kills i træk. Lukas, du er mega god til PvP. Jeg må indrømme det. Tak. Ja, jeg kan godt lide at flygte. Okay, det er Marius. Lukas, vi går over Marius. Nej, stop. Nu har jeg det vildeste gear. Det er Combo!
Lisa, det er mig, det er mig. Nå, undskyld. Du dræber Lukas. Lukas, dø. Jeg siger dø, så skal du dø. Du følger ikke reglerne. Jo, han gør. Nej, du gør ej. Det er rent cheat, det der. Han følger ikke mine regler, men ikke vil slå æble. Lagt med. Ej, det er så mening. Jeg har en kæsmæk på mig. Men alle sammen... Jeg har en kæsmæk på 8 eller sådan noget. Og bare sig til, hvis I gerne vil se mere med Lukas. Ja. Især når I wager sådan over mig. Nej! Jeg har bare fundet, at hedder Ellie, og det er mega mærkeligt. Og Lukas, du får bare alle. Du har bare taget alle de kills, jeg prøver at få. Nej. Kills har lige Lukas. Ej, hun skubber i el. Jeg har 32. Nå, som 2 mod 1. Nej, I sætter mig. I sætter mig. De kommer. Vi er overhovedet ikke sammen. Hvad? Vi er overhovedet ikke sammen. Like. Jeg fucking god. Ja, I sætter mig. Nej, du skal ikke. Jeg tager Markus Elliot. Nej, jeg døde. Jo, du lærer det. Du kommer meget med de store muskler. Den buggede. Den buggede mig op igen. Han har... Hvad tager du overhovedet? Jeg har 32. Og jeg har kun lige startet i dag, så 32 kills på ring mange af jer. Kan vi så følge dig? Yes. Ebbe. Archer, jeg blev på vej. Død, jo. Du er død. Vi har ham. Nej. Det er Isan, der er nu værd. Jeg er sådan en lille langsom spand, jeg er, men jeg kan gå og slå det til. Hvis du er langsom, hvis du er langsom, så... Det er roligt, det der. Archer, skisen. Nej, Marius, du dræber. Hvorfor går du ikke efter den anden? Indtil videre har jeg død 3 gange og har 7. Jeg har 7 gas. Jeg er død 3 gange og har 7. Nej. Easy money. Easy kill igen. Det er ham, Lukas. Sådan, Lukas. Lukas, kom lige herover. Ja, hvad der? Vent lige. Okay. Hvor er der? Jeg tager ham der bagved dig. Kom så, jeg tager dig, Jon. Jon, lægger du? Nej. Jeg lægger overhovedet ikke, så det er mega godt. Jeg kan ikke lide alle tre, at der er 3, der angriber mig på samme tid. Ebbe. Hvad? Du har nogle klasse. Hvor? Skal du klare? Lukas, please help. Ja, vi fik ham. Nej, du fik kildet, jeg ved det godt. Lukas, hvordan kan du leve så lang tid? Så sups. Hvad sups? Det er supperne, du har på dig. Okay, Lukas, Ja. Jeg synes. Der burde ikke jeg sige. Jeg super som Jeg har en corner. Nej, det er sikkert også fordi, at det er mig, der optager, at jeg lægger så meget. Hvilket program bruger I til at optage med? Lad os lige se. Jeg tænker lige. Ebbe, han er low, ham der. Jeg tænker Det er lige. skudt. EES Squeen. Nej, EES Queen. EES Queen. Hvad kalder du det? Jeg er reglerne ikke færre mere. Jeg har sagt det til jer. Hallo, hvorfor venter I ikke bare på at jumpe alle sammen? Ja, jeg fik ham. Du fik Lukas. Ja, jeg fik Lukas. Ja, jeg har så også 48 kills og 4 deaths. Jeg har fået 7 kills. Jeg synes, man skal lade være med at blære sig sådan en noob som mig. Men Ebbe, han er ikke noob. Det er mere mig, der er noob, ikke også? Hallo, hvorfor jumper I egentlig ikke bare alle sammen på samme tid? Ej, det er kit. Der var den her lorterunner, ikke? Jonas 2-2, ja, så fik jeg ham.
Jeg tager bare vundet igen. Det dårligste der ever hedder Jola 2007. Jeg tager nej. Det Irriterende. Ej, ikke nej, vel? I kildes. Kommer I med night nu? er mig, der er nej. Ha! Nej, så jeg var ved at dræbe dig. Marius, vi får holdet. Ja, det var heller ikke mig. Iron Man. Nej, det gjorde du ikke. Det gjorde du ikke. Nej, så slår jeg med så. Hvor er du dårlig? Nej, Jeg behøver ikke engang at ramme de fejl. Jeg har 5 subs tilbage. Oj, det var Jonas, det var mig. Eller Jonas, han hedder. Nej, det er jo. Jeg synes, men jeg laver køller. 60. Nå, det var sådan noget. Hvor mange kills har du, Ebbe? Oh my god. Det var lige foran. Hvor mange kills har du? 9. Jeg har også 9. jeg har 4 kills. Måtte han kun kills? Var det dig, Ebbe? Nej, du har lige kills og ja. Hvor mange kills har du, Ebbe? Hvad? I ikke kan stoppe video. Jo, Men på 25 subs i hvert fald så. nej, shit. Der er en serie, der hedder med sub. Vi ved godt, at vi ikke har fået 25 subs endnu. Og men Lukas selvfølgelig med, det var fordi, at jeg synes lige, han skulle komme med. Så ja. Ja, Marius. Det er noget. Nej. Og jeg har en halv liv. Jeg var i gang med at få subs ned, Lise. Lise, du dræbte hende. Du dræbte hende også. Ding dong. Ej, jeg var det der? tilbage. Jeg har 62 kills og 5 deaths. Oh my god. 5. Ja, 5 deaths. 62? Der er det galt der. Altså, det er ikke fordi, jeg har 4 kills og 22 death. Marius. Og der fik jeg, der fik du et death mere. Hvordan kan man bruge sin death? Jeg kan bruge sådan lidt. Jeg har 28 death. Jeg Jonas, hvad? undskyld. Jeg fik en eller anden. Jeg ved ikke hvem. Det var Martin. Nej, det var ikke mig. For jeg lever stadig. Altså, Jeg tror bare bagfra angreb. Angreb! Easy. Nu vil jeg nej, det er mit bedste tyk. Skal jeg tage mit hack på? Nej. Optager. Ja, Martin, gør det endelig. Optager. Jeg har 68 kills og 6 deaths. Når vi døde en gang til alle sammen, så tænker vi... Ebbe, jeg kom til at dræbe dig med min bue. Er det bare vildt, eller hvad? Nå, men jeg stod mega langt væk fra. Fedt. Hvor langt væk? Så er vi alle sammen var Archer. Er det fordi jeg er så OP med Archer, at I prøver at være på I med Archer og sådan noget? Ja. Vi er alle sammen for vores ansigt. Og jeg synes også, at Drenge, vi mødes i spawn. Jeg gider ikke gøre det mere. Ej, vi spiller lige 4 minutter mere. 4 minutter? Ja. ham der, jeg synes, at det er ham der Niels Farm, der han ikke lige er helt legit. Jeg synes, det Ja, er jeg synes, det er rimelig legit. Hvem er Mads Gamer.dk? Jeg kunne fuck! Godt, der var en, der havde John Cena som skin. John Cena. John Cena! Jeg er flyet med John Cena! Men så er det fordi, jeg har en lucky combo i dag. Undskyld. Ja, jeg fik And his name is ESN Cena. det er bedre. Det er faktisk en rigtig navn, så du kender det. Jeg slår bare ud i hjørnet. Oh my god, Mads. Okay, så nu tager vi den. Der er mange inde. And his name is John Mario. Ja, der er mange inde. Det er fordi, de lever. Ja, der er mange random, som jeg kan få kills på. Jeg fik lige... Hvor mange gange? Hej. Hvor mange gange er det i Oh my døde? god, John Cena, han er vild. Jeg har været, altså Lukas har været 7 gange nu.
Jeg er 33 gange død. Jeg har 12 kills. Og jeg har 80 kills. Ja. Nå, jeg vil bare sige, at Lukas, bare lige så du ved, det her det er ikke noget til dig, men Lukas på pladsen, det er ikke ham, vi spiller med. Nej. Grimme. Så lad det jo være med Pogos angreb kommer Det i er den pæne Lukas, vi spiller med, som vi ikke kender. Den er flot. Isa, du er med. Tak for kill. Du stjal en kill. Jamen tak for kill, Isa. Det var mig, der dræbte dig. Hvorfor går I alle sammen efter mig? Det er sygt. Det er dig, der er mega OP. OP til PvP. Men hvis der er nogen, der går efter Lukas, så går jeg efter. Ja, jeg fik ham. Det er synd, Martin. Ja, jeg har så også 85 kills på jer. Og været død 8 gange, så I fører ikke særlig godt. Jo, jeg fører det. Jeg har da Jeg er død 10 36 deaths, men jeg kan lige så godt det. Jeg er død denne pinligt 37 gange. Au, Lukas. Jeg kunne dø 28 gange. Hvor mange kills har du, Isa? Jeg har også 15 kills. Okay. Sådan. Jeg har 6 kills og er død 28 gange. Ja, okay, mig. Bedre til start. Jeg fik ham. What? Det skal jeg bare se. Isa, det er mig. Isa, det er mig. Jeg fik ham. Undskyld, kills, Lukas. Gå nok. Jeg har alligevel så mange kills, du behøver ikke. Ebbe, det er mig. Ebbe, det er mig. Hvor mange monetos har du? Mig? Nej, vi kommer, vi sammen. Jeg har 172 monitor. Jeg hjælper. Vi tager ham det med det grimme skin. Mit kill. Lukas, vi tager ham det med det grimme skin. Vi tager ham der. Med det grimme skin. Jeg fik ham med det grimme skin. Jeg tror også, vi skal til at stoppe nu. Ja. Næste gang jeg dør, overflægt Lukas. næste gang jeg dør, så stopper vi. Ja, okay. Jeg flækker lige Lukas. Jeg skal dø. Så kommer jeg med ned og flækker ham. Fordi Lukas, han skal lige... Kan du dræbe mig, Lukas? Jeg lader lave på dig. Wow, I går bare alle efter mig. Ja, han døde. Okay, kom herover, Og det var altså. mig, der fik ham. Kom herover. Hallo, vil I høre, hvor mange gange jeg har været død, og hvor mange kills jeg har? Nej. Ja. Jeg har været død 9 gange, og har 90 kills. Er der ikke en, der lige kan dræbe mig? Jeg lader hende der siden Du dræbe er god til PvP. Okay. Kom hen og... Jeg er lige død, for jeg kunne komme med op. Okay. Yes, jeg gik lige ned og dræbte dig, så det var mig, der fik killen, og så fik jeg også det andet kill. Kom hen og sige farvel. Prøv lige vent, jeg dræbte bare lige mig selv med bue. Ja. Det gør sådan her. Jeg fik 14 kills. Jeg gør det. Det var sgu kun for i dag. Jeg står nok, jeg skal lige godt dræbe mig selv. Ej, jeg kan Hvor mange kills fik du? Jeg fik 14. Jeg fik 16. Jeg fik Lukas, 7. jeg kommer ned og dræber dig. Nej, det behøver du ikke. Det behøver du ikke. Jeg har 2 guys til at dræbe mig. Og tage armod af. Kan jeg ikke? Det du kan. Nej, fordi så teleporterer det bare op igen. Jeg kan godt lide at blive op ved med super, de kan bare ikke dræbe mig. Nu har jeg 0 super tilbage. Sådan er jeg op nu. Dig. Vi mangler en. Jon, kommer du? Jamen, jeg var lige nede for at dræbe Lukas. Ja, jeg kommer op igen. Okay. Jeg skal stå på siden af Lukas. Jeg vandt første præmien i dag. Ja. Okay. Lukas vandt første præmien. Ja. Hej, tak fordi I så med.